Hjørnespark. Vi kører med en standardopstilling, og vi kører med 3 kombinationer. Et langt hjørne og 2 korte hjørnespark. Standardopstillingen er sådan ved alle 3 hjørnespark. 2 mænd bliver holdt hjemme, en mand til at samle op, 4 mænd i en klynge, 4 hovedstødstærke, en mand i den forreste del af straffefeltet, en i boksen. En sparker. Sparkerens opgave er at bestemme, om det er langt hjørne eller kort hjørne. Ved langt hjørne markerer han uden arme i vejret. Ved kort hjørne markerer han med 1 eller 2 arme i vejret. Langt hjørne. Bolden slås i området i den bagerste del af den lille boks og straffefeltet. Bevægelsen i feltet starter med bevægelse fra manden forrest i feltet, som prøver at rykke sig fri af sin mand og time sit løb mod straffesparkspletten. Det kan være et baglændsløb, det kan være et lille bueløb, han laver for at komme til pletten. Bolden skal slås så sent, at han kan nå at være i position til at være med til at angribe bolden, når den kommer ind. Der bliver efterladt et rum, hvor der kan komme et modløb for spiller nummer 1. Han laver på det rigtige tidspunkt et løb og ender her. Ved siden af ham ligger spiller nummer 4. Han hedder nummer 4, fordi han skal til bagrummet. Derfor det højeste tal, det kommer til sidst. Og han kommer ind her og kommer i bagrummet, spiller nummer 4. Sådan. Spiller nummer 2. Der. Spiller nummer 3. Der. På den måde, så skulle vi gerne få dem ind, så de kommer løbende sådan her. Og når bolden kommer, så lige meget hvilken linje den kommer i, så skulle vi gerne have en ind, der tilpasser sig bolden. Det, der er rigtig vigtigt, det er, at de 4 mand, der står herude, der er gode til at hætte, at de meget, meget hurtigt finder ud af, hvem er 1'er og hvem er 4. Sådan at 1'eren og 4'eren, det er dem, der placerer sig tættest på bolden. 1'eren løber frem, 4'eren løber bag om de andre. Sådan. Det var langt hjørne. Kort hjørne. Første kort hjørne. 1 hjælper. Vi undlader en mand i det område her. Når han bestemmer sig for det hjørne, 1 arm i vejret, fordi der er 1 hjælper. Hjørnesparket sparkes til hjælperen, som laver indlæg til samme område som med langt hjørne. Indløb i feltet er nøjagtigt det samme som med langt hjørne, det vil sige 1'eren forrest i feltet, 4'eren bagerst, 2 og 3. Kort hjørne nummer 2. Markeres med 2 hænder i vejret, fordi at der er 2 hjælpere. Hjælper nummer 1, hjælper nummer 2. Starter med aflevering til hjælper nummer 1, som afleverer bolden videre ud mod hjælper nummer 2. Hjælper nummer 2 har, når han har bolden, startet et modløb og kan modtage bolden halvvejs, hvorpå han første gang afleverer ind i banen til sparkeren, der har taget løbet ind der. Herfra kan sparkeren drible eller sparke ind i det lille felt, hvor der igen er indløb med 1'eren her, 2
3 og 4 her. Det er vigtigt, at sparkeren løber lidt bagud, fordi ellers så kommer han offside. Så når vi er i kampen, og der er blevet skiftet ud, og vi ikke ved, hvor vi skal stå hen til hjørne, jeg der er god til at hælde, 4 mand herhen, få lynhurtigt sagt de tal, 1, 2, 3, 4, 1'eren løber altid her, 4'eren løber altid bagom de andre 3, til bagrummet, 2'eren og 3'eren her. Meget kort repetition igen. 2 mand hjemme, en opsamler, 4 mand her. En i forkanten, en i et lille felt, en til spark. Langt hjørne, ingen markering med armen op, ingen hjælper. Langt hjørne lægges bagerst i det lille felt. Bevægelsen startes med et løb af manden forrest i feltet mod straffepletten. Enten ved bak eller et mindre bueløb. Returløb af 1'eren i området her. Løb af 4'eren i bagområdet, 2 og 3 ind. Ved kort hjørne, ingen mand i forrummet til at starte bevægelsen. Første kort hjørne, en arm i vejret. Aflevering til samme område som ved langt hjørne. Kort hjørne nummer 2. 2 arme i vejret. 2 hjælpere. En aflevering til første hjælper. Aflevering ind i banen, modløb. Og aflevering ned til sparkeren. Herfra dribling eller aflevering i det lille felt.